Nå. Okay. Det er sådan en roen her. Modspillerne. Se, de gør det. Det går igen. Og sådan er det, når en nørd spiller Tetris. Men hvis du nu bliver mobbet, ikke? Så skal du bare ringe til den her telefon her. Ikke? Bare ringe. Jeg vil noget cover udenfor. Og du må og noget gejl til din lortetelefon, som sådan en her. Det er, hvis du lige sætter et cover på, så er det så et gejl. Det er simpelthen lortegejl. Og så er der en i Ejstrup, ikke? Han hedder Tobias. Han er mega lækker. Det er helt vildt. Og nu går vi tilbage, fordi at nu er der en, der ringer over Skype til en, der hedder Rasmus. Se, han bliver ringet op af en, og han er ved at spille Tetris. Hvordan må han gøre det? Jeg forstår det simpelthen ikke. Han ligger faktisk kun i rang 22. 22. Og en i Ejstrup, han har Tobias, ikke? Han er faktisk mega lækker. Ja, hvad så med mig? Og så er der også en i Ejstrup, ikke? Han er Nikolaj Jensen, ikke? Han bor faktisk snart tæt på mig, ikke? Men han er bare ikke så lækker, ikke? Ja, tak. Ja, men han siger bare tak, fordi... 1000 tak. Og han kom på nummer 2. Kan du se det? Nummer 2. Ja,